En regering, der ikke behøver at frygte andet end folket, kan sidde længe. Så længe som folket ikke frygter andet end regeringen. Gale Dick er trængt op i en krog. Folkene i Indokina kan han ikke knække. Deres mod, deres vilje er stærkere end hans beregninger. Gale Dick banner indvendig. Giv dem bomber! Flere bomber! Større bomber! Kan vi ikke stanse partisanerne? Kan vi smadre deres familier? De har mødre og fædre. Spræng dem i luften! De har søskende. Brænd dem med napalm! Brænd deres hytter! Skoler! Hospitaler! Smid skoven af! Forgift markerne! Desorer dierne! Men verdens opinion, Dick. Hans rådgivere er bekymrede. Selv det venlige Danmark protesterer, Dick. Der er grænser. Gale Dick blotter sine tænder. Der er grænser for, hvor længe danskerne og den slags orker at protestere. Snart bliver de trætte og siger, hvad kommer der ud af det? Vi er så små. Gale Dick lyner. Men der er ikke grænser for min fasthed. Jeg ved, en hård kurs avler modstand. Verdens opinion giver hals. Så befaler jeg hård kurs. Flere bomber. Større bomber. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Og de halserne klapper i. De kan ikke få vejret. Men folkene i Indokina kan han ikke knække. Deres mod, deres vilje er stærkere end hans beregninger. Hanoi. Julen 1972. Min datter, jeg holder om dig. Jeg bærer dig. Du er levende, hel og varm. Dine brune øjne er søvnige. I dine mundvige hviler ro. Så, sov nu du. Hun sover. Hun, der er så lille. Hun, som ikke kender navnene på håndens fingre. På solen. På den røde flod, som deler vores by. Eller på sin bror, som døde. Hun vokser, bliver stærk. Hun er usårlig. Hvem kan ramme et helt folk? Vores fjende er farlig, men vi er aldrig i tvivl. Derfor er vores fjende desperat. Ingen kan myrde et helt folk, mens verden ser til. Vores fjende er afmægtig. Så, sov nu du. Vi er begge to. Du bliver stor. Den sorte flætning snor sig ned ad din ryg. Krigen er forbi for længst. Og I der unge bygger landet op. På lastbiler kører I ud af byen for at plante risen. Dine hænder planter kyndigt, men varsom
i det våde dynd. Dine fingre mærker jorden, som er så nyttig, som var så dyr. For vi ønskede at dele den og plante fælles ris. Smilende går du forrest, mens I synger sangene om os. Hør. Når vi fra æsken ser på den brændte by, så stiger op og ad mod sky. Vi slår igen nu, vi går på sejr, at jæge alle Yankee-tropper ud. Det er kampens første bud. Så svær soldat i disse ord, i vore døde heltes navn, at hævne landets brændte. Jeg holder om dig. Jeg bærer dig. Du er levende, hel og varm. Du sover. I dine mundvige hviler ro. Det giver mig styrke. Min bror, jeg har tiltro til folket, det fortabte og lænkede. Jeg bærer maskingeværet, så fremtidens generationer kan bære sejlen. Mit sår og mit blod har jeg gjort til en bæk for marken og dalene. Vort blod er din gæld. Og gælden er forfalden til betaling. Mit fædreland, jeg følger dig. Jeg river mine øjne ud, så du kan se. Jeg breder min stemme ud over dig, så du kan tale. Jeg må dø, for at du kan leve. Sådan må det være. Ingen diskussion. Mange kan undværes. Er de borte, er det bedre. Men er han væk, er han savnet. Han organiserer sin kamp for skillingen. For tevandet og om magten i staten. Han spørger ejendommen, hvor kommer du fra? Han spørger meningerne, hvem gavner I? Hvor end der bliver tiget, tager han til ord. Og hvor undertrykkelse råder, og der tales om skæbne, nævner han navnene. Hvorhen de end jager ham, der kommer oprøret hen. Og hvor han fordrives, var uroen ved. Men omsider vedtog regeringen en lov om, at alle mennesker er lykkelige. Overtrædelser straffedes med døden. Snart var der faktisk kun lykkelige mennesker. De
fattiges børn leder nede i slumkvarteret efter deres mødre. Den rige står i nyslået græs og råber på sine siamesiske katte. Min fars gamle bil synker i mudderet med flodbredden. I de skarpe vinde fra Lake Michigan hører jeg, hvordan benene af døde indianere hulker. Gamle fabriksarbejder. Min fars visne hænder stabler bibler i luften. Min mor ser ud af vinduet på Sundfloden. De beder for mig, den fortabte søn, som ikke længere tror på Gud og Guds eget land, Amerika. Hver dag bærer min far Amerikas køleskab på sin ryg op ad den lange bakke til Guds rige. I morgen pakker min bror fodboldsudstyret ind i skabet. På rejsen til Vietnam vil han se sin første sol gå ned i havet. The United States Army. Det har lært ham op i junglekrigens taktik. Det kommer fra alle sider. Ligesom morgenen. Det begynder uden en eneste eksplosion. Lyset trænger hurtigt ind. Folder stilheden ud. Så vokser det i højden og udstrækker rummet. Det bliver umuligt for os at holde mørket. Solen fortager alt. Trænger ind alle vejene. I går gjorde vi en hel rigsmark til mørke. Og nu er de igen ved at så. Jeg afventer nye ordre. Giv nye instrukser. For lyset skader soldatens moral. I går, mens vi var ved at dræbe, gik dem hårdere fra forstanden. Han råbte, at døden ikke udbreder mørket. Dræb lyset! Vi måtte gøre ham tavs. I dag klokken 3 tog vi højden. Og klokken 7 blev vi kastet tilbage. Jeg kan sværge på, at hele området var øde. Men pludselig, som et lyn, kom lyset nedefra. Den meningsløse tanke, at våben ikke hjælper, griber om sig. Få mig ud af dette helvede! Lyset har omringet os! Vor præsident, Thomas Jefferson, troede på folkets grundfæstede visdom. Men hvordan skal folket få viden, når lederne lyver? De, der fører riget i afgrunden, siger: det er for svært for den jævne mand at regere. Uretten marcherer i dag.
med sikre skridt. Undertrykkerne indretter sig på 10.000 år. Magten forsikrer. Som det er, bliver det. På gader og pladser siger udbytningen højt. Nu begynder jeg først. Men blandt de undertrykte er det nu mange, som siger, det vi vil, går aldrig. I, som endnu lever, sig ikke aldrig. Det sikre er ikke sikkert. Som det er, bliver det ikke ved at være. Når de regerende har talt, vil de regerede tale. Hvem våger da at sige aldrig? Hvem afhænger det af, hvis undertrykkelsen fortsætter? Er os. Hvem afhænger det af, hvis undertrykkelsen bliver knust? Er os. I, som bliver slået ned, rejs jer. I, som er fortabt, kæmp. Den, der først har erkendt sin situation, hvordan skal han kunne standses? Når det første skud lyder, og skovtykningen vågner i undren, der vil vi stå ved din side, som faste kæmpere. Og når ved dagens slutning, det er tid at stikke den helbredende kniv i tyrannen, der vil vi stå ved din side, rede til den sidste kamp. Tro ikke, de kan købe vores sejre. Disse glinsende insekter, bevæbnede med gaver. Vi kræver deres gevær og deres patroner. Intet mere. Og hvis jernet stiller sig i vejen, beder vi om et ligklæde af kubanske tårer til at ligge over partisanens krop. På hans rejse ind i Amerikas historie. Det er alt. Hvorfor står han der og stikker sin militærdolk ganske langsomt gennem maveskinnet på den liggende partisan? Hvorfor står han der og lader elektrisk strøm fare gennem tungen på den bundne partisan, som skriger i dødsangst? Hvorfor står han der og fylder partisanens mave med vand fra en spudeslange til en dør? Hvorfor brænder han partisanens øje ud med en cigaret? Jamen, de spørgsmål er ikke de værste. Hvorfor skriver bladene om det i de lande, han kommer fra, med farvefotos og tv-reportager? Hvorfor lyver politikerne om det i de lande, han kommer fra? Hvorfor bryder han sammen og må sendes hjem eller desertere? Hvorfor sker alt dette, uden at der sker andet? Eller man kunne spørge sådan i disse statistiske tider. Hvorfor falder der 2 tons bomber ned fra himlen hvert minut i Vietnam? Hvorfor er der i alt faldet flere millioner tons bomber i Vietnam? Hvorfor lever der flere vietnamesere i flygtningelejre og koncentrationslejre, end der er indbyggere i Danmark? Der findes dem, der ikke giver sig af med at besvare sådanne spørgsmål. Heller også siger de bare... Ak ja, sådan er krig jo desværre. Og trækker på skuldrene. Det er desværre dem, vi satte til at styre vores land. Vores store atlantiske allierede lod for mange år siden kynismen afløse af forbrydelser. Forbrydelser så talrige og så oprørende, at enhver demonstration, hvor stor den end er, bliver en demonstration af afmagt. Afmagt over for den gemenhed, hvor med en lille håndfuld monopolherrer, politikere og generaler øsler et stort og vildført folks ressourcer bort. For at knuse et lille folk, der kæmper for deres land og deres frihed. Mange er døde. Mange vil dø endnu. Forbryderne lever videre.
men ikke evigt. Pressen og radioen fylder os med løgn, lyver for tier mod bedre vidende, og bedrager derved tusinder, der ikke ved bedre. Vi har dynget beviser op. Informeret. Agiteret. Demonstreret. Men den kapitalistiske ytringsfrihed sikrer og beskytter den løgn, der betaler sig mod den sandhed, som stiller krav. Vi ser et af historiens største tilbagetog. En 500.000 mand tvunget i kamp for en tabt sag. Begejstringsløse ofre, gennemsyret af narkotika, vender syge hjem til deres syge samfund. Pengene fortsætter kampen mod folket. Guld regner over Vietnam. Blinkende stumper borer sig ind i menneskekød. Gyldne brøler flammerne i skoler, hospitaler, landsbyer og andre militære mål. Med guld i lommen flygter forbrydernes lejede tinsoldater. Hvad gør vi? Vi anerkender Hanoi, men bryder ikke med Saigon. Vi støtter frihedskampen i Afrika. Men gå ind i EF! Vi kritiserer USA, men forbliver i NATO. Den danske regering ser, hvad der sker. Hører, hvad der sker. Ved, hvad der sker. Er det realpolitik at knytte vores skæbne til et skridende imperium? Er det realpolitik at lade vores hænder binde af de samme reb, som vores kammerater hænges i? Er det realpolitik at klamre sig til et økonomisk system, der hviler på undertrykkelse? Avler undertrykkelse. Og forsvares med undertrykkelse. Er det realpolitik at vifte med faner med imperialismens lænker om benet? Er det realpolitik at lade os rive med i dens fald? I Vietnam kæmper vietnameserne i jungler og sumpe. Vi skal kæmpe her. Vi har ingen jungler og ingen sumpe. Men vi har den samme fjende. Brødre og søstre i Vietnams borger, tak for det, I kæmper, som I gør. Vort folk. Jeg vil ikke lade mig nøje med kvindens vante lod. Bøje hovedet.
og blive konkubine. Dette digt er skrevet år 300 af en vietnamesisk bondekone, som førte an i en opstand mod kineserne. Hos os er det svært at være mor. Der er andre lande, hvor mødre lærer deres børn at holde af blomster. Hos os må vi desuden lære dem at undgå bomber. Der er andre lande, hvor mødre lærer deres børn at genkende lyden af musik og fuglesang. Her må vi desuden lære dem at kende forskel på en brummende B-52 og en F-105. Der er tider, hvor mødre må lære deres børn at være voksne. Der er tider, hvor man må gøre mere, lære dem at blive helte. Griber din arm og standser. Jeg ved ikke mere, hvor jeg er. Når vi tænker på hinanden, bliver vores ben tungere end gadens sten. Når yankierne er jaget på flugt, vender vi tilbage til hinanden. Farvel, Hanoi, lysende og smuk i denne jade nat. Gennemsigtig og uendelig. By af kærlighed, by af stål. Vi hilser dig, hjerte, i et land af helte. Kæreste, jeg trykker dig i mine arme og favner geværet på din skulder. Hun kommer ind i rummet. Et godt rum. Omkring hende lænker, elektriske apparater, tænger, knive og save, som viser gabet og tænderne. Hun ser på dem med sit stolte blik. Spyt ud, lille pige. Hvad er det, din mand går og laver? Hvorfor kalder du ham ikke hjem, så han kan underkaste sig regeringen? Mens de slår i bordet, løfter de tængerne. To kæber opsvulmet af gift. Hun ser på dem med sit urokkelige blik. De slider med kæberne, og de svinger tængerne, som hugger sig fast i hendes hånd og river bidder af hendes kød og kaster hende bort, urørlig. De slår kreds om hende og venter på, at hun skal vågne. Hun når knap at rejse sig igen, før de kaster sig over hende. Hvor er din mand? Hendes øjne skyder lynende pile. Min mand kan ikke komme tilbage. Hvor han er, ved jeg ikke noget om. På ny tængerne, som bider i hendes hånd, og det elektriske apparat i hendes køn, og kniven, hendes skød. Hendes blod springer frem og fortættes. Hun findes ikke mere.
Igen samler hun kræfterne. I en sidste anstrengelse rejser hun sig. Hun måler først den ene, så den anden med blikket. Lige så stolt som før. Blod driver over min elskede jord. Mennesker dræbes. Arme og ben og knogler knuses. Men sjælen er hård, og den kan fjenden ikke forkrøble. Selv på stærke skuldre tynger denne krig. Men så længe fjenden er her, er vi soldater, som dækker den voldtagende himmel og den fortærede jord. I hjertet tændes angstens gnist, men modet fødtes af kærlighed til et frit land. Min krop er blevet mishandlet under skiftende vejrlig i Kina. Mit hjerte er sorgfyldt bekymret over de ulykker, der har ramt Vietnam. Og hvor bitter det er at sidde syg i fængslet. Men i stedet for at græde, bliver jeg ved at synge. De dræbte dig i går. De kastede din krop i byens udkant. De vendte sig om, da de gik, og sagde med et truende blik: han var kommunist. Han må ikke begraves. Må han ikke begraves? Så snart de var borte, førte en rød kiste dig til din grav. Og bag ved din kiste gik folk fra byen og fra landet. Og følget voksede og voksede for hvert skridt på vejen. Din grav ligger øverst på højen, smykket med blomster og kranse af tusinde kærlige hænder. Vi plantede et rosentræ på din grav. Når dine bødler går forbi højen, vender de blikket bort i rædsel. Kommunistens grav er altid rød, som det blod, der sætter historiens blade i blomst. En båd gled mod os i nattens dyb. Med latte geværer ventede vi på at sætte over floden. Sampanpigen havde smøget sine bukser op og rystet af kulde. Hun hjalp os, hvor bylte ombord. Duftene af vilde blomster, græs og jungle. Når vi rørte ved hendes hånd, følte vi hendes kinder gløde, hendes varme åndedrag, hendes lette bevægelser. Så var vi rede til at sætte fra land. Kammerat, lad mig hjælpe dig. Hun rystede på hovedet. Hun var vant til at holde glæde og sorg for sig selv. Båden forsvandt ud i mørket. Ind til palmerne på næste bred tonede frem i velkomst. Hvor hjerter fyldtes af glæde og ømhed. Der lød en fjendtlig geværsalve. Sid stille. Det klarer jeg. Båden gled hurtigt frem. Kuglerne vislede om hovedet på hende. Sæt dig, og lad os overtage årene. Nej, jeg kan klare det selv. Vi bed tænderne sammen. Og det gjorde ondt i hånden at holde sig fast på geværet.
Båden lå nu sikkert fortøjet ved et træ. Vi holdt hendes hånd. Kunne ikke sige farvel. Stammede. Tak. Et smil lyste op i hendes ansigt, da hun sagde: Jeg er medlem af Revolutionær Ungdom. Jeg har bare gjort min pligt. Så forsvandt hendes smidige skikkelse ud i mørket. I morgen, når vi stormer fjendens stilling, får vi styrke ved tanken om hendes mod. Du går i skole med en bog i hånden. Vinden, som blæser på dit liv, åbner den side for side. Skolen er helt ny, som din sjæl, min ven. Og taget er tækket med røde tegl. Dit friske hår, som træernes skygge, dufter af nye blade. Lykkeligt, sammen med dig, vokser vort land dag for dag. De kaster en flok bomber på denne stump papir. Tynd som en månestråle, sart som forårsblade. I nat rører disse skoledrengeblade ganske blidt mit hjerte. Et for et. Lille hånd, som gør tegn til mig, mens dråber af blod falder mod jorden. Barn, gid du må leve altid. Jeg går igennem tusinde nætter for at vinde en eneste sikker dag for dig. Vi holder vagt ved dig i vores kampstillinger. Fjendens grusomme skygge kan ikke skjule skæret fra lampen, der lyser over dit arbejde og tvinger mig til at kæmpe. Jeg spørger ham. Din far? Fjenden har skudt ham. Jeg spørger ham. Din mor? Fjenden har kvalt hende. Jeg spørger ham. Din kone? Granaterne har udslettet hende. Og vort ufødte barn? Jeg spørger ham. Dit hjem? Fjenden har brændt det. Jeg spørger ham. Din landsby. Fjenden har udslettet den. Har jaget indbyggerne til strategiske landsbyer. Jeg spørger ham. Hvor går du hen? Så tørrer han sine tårer. Og lærer. Jeg har nu kun én eneste vej. Hele mit folks vej. Udslette fjenden. Så er elefanter.
asken ser på den brændte by, så stiger vor red mod sky. Vi står igen nu, vi går med sejr, at jeg alle Yankee tropper ud. Det er kampens største bud, så skal